Kenneth, vi skal tale lidt om din oplevelse. Det er 10 år siden, du vandt derbyet med Kanonis Nobel. Hvad er sådan de første tanker, du får her 10 år efter? Jamen, det er jo sådan et løb, man drømmer om at deltage i. Og så er det jo også et løb, man gerne vil genvinde, når først man har vundet det. Og selve løbet med Kanonis Nobel, hvor optimistisk var du inde inden det derby? Jamen, jeg var ret optimistisk. Vi havde en rigtig, rigtig god hest, men det var måske ikke den bedste i årgang, men vi havde fået forberedt ham rigtig godt over vinteren i Frankrig, og han voksede med opgaverne, og efter derbyprøverne, der følte jeg jo, at han havde vundet på den bedste tid og gået på en rigtig, rigtig god måde. Så vi var ret fortrøstningsfulde, men et derby skal køres først. Og hvordan er egentlig de her sidste par uger frem mod et derby, hvor man har kvalificeret, så alt selvfølgelig skal fungere perfekt? Ja, men på en eller anden måde kan man sige, så kan man ikke gøre det bedre, når først man er kommet med. Så man kan sige, derbyprøven er jo virkelig utrolig afgørende for om man får pladsen for det første. Men så er det lange dage, 14 dage, der kan ske så utrolig meget med levende væsener. De kan træde forkert i folden, eller blive sparket, eller blive forkølet, eller hvad der kan. Så man vil så gerne have, at den dag, den kommer jo før, jo bedre. Og hvordan er sådan egentlig den sidste nat, inden man skal ud og køre derby, hvor man sådan egentlig tror lidt på det? Er den sådan anderledes end andre? Jeg kan godt relatere lidt til de her olympiske folk, der er dernede. Altså, man går ind i sådan en boble, hvor man er så fokuseret. I overgangsløb, der har man mødt de samme modstandere gang på gang, og man kender dem ud og ind, og man kender kuskene ud og ind, så man ved virkelig, hvad det går ud på. Så det der fokus, man så løber ind i lige præcis op til dagen, det kommer helt af sig selv som sportsmand. Og selve derbydagen med det, der er før, under og efter, er det sådan, går man i et vakuum og ikke rigtig fatter det, før det sådan for alvor går op for en, hvad der egentlig er sket? Ja, det er faktisk lidt sådan. Altså, jeg må sige, at vi var rigtig glade for at være med hele kredsen omkring den, og havde bygget op til det her, og holdt en kæmpe fest på dagen og om aftenen og sådan noget. Men det var først, da jeg vågnede næste morgen, at det virkelig gik godt for mig, at vi havde altså den der sejr. Så, og det ikke bare var en drøm det hele, så det er, derbyet er bare noget ekstra. Udover at krydse målstregen først med Kanonis Nobel, hvad husker du så egentlig bedst fra selve derbyet? Jamen, jeg husker tydeligt, at Keep On Flying var en, som jeg havde stor respekt for, en fantastisk hest, som kom op udvendigt på os, og Kanonis Nobel var blevet så hissig i derbyprøven, og løb faktisk afsted med mig, og det var et spørgsmål for mig på 3.000 meter om at få dæmpet ham som muligt, så da han kom op, og Kanonis Nobel han tændte til, synes jeg, der var lige lovlig lang vej hjem til målet, men det gik jo heldigvis. Og hvornår begynder du ligesom at kunne fornemme det her, det kan godt blive vores derby? Vi orienterede mig gennem sidste sving, og der kunne jeg så se, at mine værste konkurrenter de viste træthedstegn. Og der følte jeg faktisk, at der skulle den bare gå hjem de sidste 300 meter. Og hvad sker der egentlig i de her afgørende sekunder, efter målstregen er passeret? Ja, altså Kanonis brød en lille smule ud i opløbet, og der var lidt undersøgelse på, og der, det kan man jo næsten ikke bære, for han viste sig at være den bedste på dagen, hvis det så skulle gå i vasken på grund af en lille misser der. Men retfærdigheden skete fyldst, og han fik jo sin derbysejr, og så var det en kæmpe forløsning. Du har prøvet meget i dit liv i travsporten. Hvor stort var det at vinde derbyet? Jamen, det var det største. Altså, det er lidt af det der med at kunne vinde derby i sit hjemland på sin hjemmebane, med en hest, man selv har trænet og været med på siden fra næsten fra begyndelsen. Jamen, altså, det er usammenligneligt det største inden for travsporten.